Det tidspunkt øh, på dagen, hvor jeg mest har brug for en rigtig god lydbog, det er nok, når jeg kører i bil. Og det gør en kæmpe forskel, fordi nu bliver jeg ikke sur, når jeg øh, sætter mig bag rattet. Jeg tænker ikke, åh oh, nej, nu skal jeg sidde her i en time. Jeg tænker, ah, jeg skal køre hjem nu. Der er muligvis kø, det er der altid. Jeg sidder og der til en lydbog. Jeg har et smadret godt humør, når jeg kommer hjem. Jeg har især meget stor glæde af at stå i mit bryggers og stryge. Øhm, mens jeg lytter til lydbøger. Og det har nu grebet om sig på den måde, at jeg faktisk er begyndt at stryge alle mulige øh, beklædningsdele, øh, som jeg før bare plejede at lægge sådan sammen. Underbukser bliver strøget, t-shirts, viskestykker, mens jeg lytter til en eller anden herlig roman. Og som det er klogere samtidig med, at jeg øh, får noget fra hånden. Jeg sidder et sted, og der er irriterende lyd, lytter jeg til lydbøger. Barnegråd, støvsugning, bilalarmer og naboer, der skændes, snorken. Jeg kunne ikke finde på at sidde og lytte til en lydbog, mens jeg havde gæster, som sidder og fortæller om et eller andet, der er sket, eller naboen, der har fået nyt knæ. Der kunne jeg ikke finde på at sidde og lytte til en lydbog. Det kunne jeg ikke finde på. Det kunne jeg ikke. Nej, det er tarvligt.